buketten af Georg Brandes. Se rosen, mystisk som et digt i Veda, den helligt gule rose i min vase. Åkande blomsten, smægtende som leder, der venter svanen i en tavs ekstase. Og har du nok af farvepragten, se da, hvad her der for mig står i yndig fylde. Den blomst, i hvem jeg må dit væsen hylde, simpel og frisk, den duftende reseda.